tage godt dække mig. Så Helle, må hun slet ikke sige. Ja. Det ser så godt ud, Lene. Her er en rigtig, rigtig flot en. Den her bane den er udstationeret med sådan nogle hvide punkter på de pæle, hvor man skal være i arbejdsøl, eller hvor man skal give gas. Så hvis man sådan holder øje med dem, så kan man se, der hvor det hvide punkt er. Når man driver forbi det, så må man give gas. Og når man skal tage ned, så skal man være ned inde i det hvide punkt. Det er fordi, jeg kan se Sara færdig, så der er nok en lille tur også. Vi har nemlig røde, ikke i dag. Lene, kan du høre, hvad jeg siger i den her ting i ørene? Jeg kan ikke høre noget. Ej, hvor er den irriterende. Det er mærkeligt, man kan høre noget i starten, og så kan man